Den norske natur. Mageløs, storslået, helt fantastisk. Der kan ikke sås tvivl om, at naturen i Norge er noget ganske særligt. Fjorden, fjeldet, skoven. Det er ikke så mærkeligt, at turister fra hele verden valfarter hertil i hobetal for selv at opleve udsigten fra Trolltunga, Preikestolen, Regnebringen, få sig en glamourøs selfie til Instaen, eller finde ud af, hvad allemandsretten virkelig betyder. Tag ikke fejl. Alt har en pris. Nok har det norske landskab et blidt og gavmildt ydre, som glædeligt deler ud af den ypperste skønhed. Men inde bagved raser et barskt og brutalt indre, som ikke tøver med at fortære alt på sin vej. Er du ikke beredt på dette, kan det smukkeste eventyr på et splitsekund forvandle sig til et forfærdeligt mareridt. I yderste konsekvens kan det medføre døden. Som tilflytter til Norge har min egen læringskurve i kontakt med norsk natur været stejl. Jeg har begået mange fejl, men langsomt bliver jeg bedre klædt på til at kunne færdes trygt i fjeldet. Når jeg reflekterer over, hvor lav mit kendskab til norsk natur reelt set var, så rammes jeg af de samme tilbagevendende spørgsmål. Hvad med alle de mange udenlandske turister? Hvad er deres kendskab til naturen i Norge? Er de klædt godt nok på til at takle de udfordringer, som naturen byder? Der er ingen tvivl om, at vi selv er ansvarlige for vores handlinger. Vi må selv kende vores begrænsninger og sætte os ind i de forhold, som vi kaster os ud i, når vi færdes i naturen. Alligevel rammer det mig, hver gang jeg læser om turister, som er kommet galt afsted i fjeldet. For gør vi som samfund nok for at informere besøgende om, hvilke farer, der kan være forbundet med at være på fjeldet? Kan vi gøre mere for at udbrede kendskabet til noget så basalt som fjeldreglerne? Hvordan kan jeg selv bidrage til at hjælpe uerfarne friluftsentusiaster med at blive klædt? Hey! Hvad er du gang i? Du kan sgu da ikke gå sådan klædt, mand. Er du ude på at slå dig selv ihjel? Har du overhovedet sat dig ind i noget som helst? Det her er fandme ikke Danmark, vel? Nu tager du noget ordentligt tøj på, og så skal vi to her sådan en alvorlig snak bagefter omkring, hvordan man færdes herude. Herregud, jævla dansker.